har I prøvet at se udenfor? Det er helt vildt. Eller ja, selvfølgelig har I set udenfor. Men hvad sker der lige før, at det blev sådan totalt meget vinter? Jeg var ellers sindssygt klar på foråret. Altså sådan lidt varmere, solskin, dejlig tur ned ad cykelstien. Hvis man skal prøve at se noget positivt med det, så betyder det jo, at det er perfekt suppevejr. Og jeg kan ret godt lide suppe. Jeg tænkte, jeg skulle lave gulerodssuppe. Gulerodssuppe er jo sådan lidt sjov, fordi den kan gå to veje. Den kan blive helt vildt lækker, eller så kan den smage lidt som flydende gulerodskage. Og selvom flydende gulerodskage på en måde lyder ret lækkert, så har det måske ikke så meget aftensmadspotentiale. Så nu prøver jeg at lave en, der har aftensmadspotentiale. En af de ting, der gør, at det her forhåbentlig ikke ender som gulerodskage i suppeformat, det er, at der skal en helt ristet peberfrugt i, for sådan at give lidt ekstra smag. Så den skærer jeg lige over, og så skal den bages i ovnen. Der skal også løg, chili og hvidløg ned i suppen. Og jeg fandt det her årets største løg, måske. Men det er super. Så smager det bare af masser. Der skal også nogle gulerødder i. Måske ikke den store overraskelse, når det er gulerødssuppe, men alligevel. Og enten vasker man dem med en svamp, eller så skræller man dem og skærer i store stykker. Inden det hele skal ned i gryden, så er der lige en enkelt ting mere, man skal huske. Fennikelfrø. De er sådan lidt stjerneanis-agtige i duften og spiller rigtig godt sammen med gulerød. Men hvis man ikke kan finde dem nede i Netto, eller hvor man nu køber ind, så kan suppen altså også godt klare sig uden dem, men de gør noget fint ved smagen. Det er sådan en små frø, og de er ikke super gode at bare sådan smide hele ned i suppen. Så man bruger, hvis man har, sin lille Morten, eller store Morten, som min er. Den er sådan rimelig giga. Jeg har ikke lyst til at tabe den ned på min tå, så er det en dårlig dag. Man kører dem lidt, fordi så frigives det mere smag. Og hvis man ikke har sådan en, så kan man altså også prøve at skære dem over med en kniv. Det er ikke det nemmeste i verden, men det kan godt lade sig gøre. Så skal man varme noget olie op og komme med bedstkommen og fennikelfrø i lige sådan 30 sekunder, inden løg, chili, hvidløg kommer i. Og så skal man have gulrødderne i, og de skal lige stege et par minutter. Og så vand og bouillon, og så skal det bare koge, til gulrødderne er bløde. Jeg har jo bagt den her peberfrugt tidligere, og nu har jeg fjernet skallet på den, og så skal den i gryden. Og så skal det hele bare blende sammen fint. Jeg kan godt se, hvordan det her kommer til at ende. 2 sekunder. Jeg er klar til at fortsætte. Man skal lære af sine tidligere fejl. Når suppen er blandet, så skal der noget kokosmælk i. Jeg havde faktisk noget kokosmælk i køleskabet. Men hvis jeg ikke havde haft det, og jeg så havde haft noget fløde tilbage i køleskabet, eller sådan noget, så jeg er sådan lidt stopspiller mad-agtig i min tilgang, så skifte ud. Kokosmælk smager virkelig nice, men det er jo ikke sådan, at suppen bliver uspiselig, fordi du tager den 1,5 dl fløde, der lige stod tilbage, og ellers skulle have blevet kedelig. Så det må man altså godt. Det er sådan, jeg helst vil lave mad i virkeligheden, hvor det ikke sådan skal være så kompliceret, men bare sådan sjov og hyggeligt og smage godt. Jeg er næsten færdig. Der skal 2 ret vigtige ting i. Der skal 4 ret vigtige ting i, fordi der skal salt og peber i. Det er altid vigtigt. Men de andre 2 ting, som også er vigtige den her gang, det er appelsin og ingefær. Måske lidt utraditionelt at komme i gulerodssuppe, men jeg synes igen, det gør noget helt vildt godt for smagen, så vi ikke ender med sådan en flydende gulerodskage. Jeg skal bruge skal og saft fra appelsinen. Jeg skal rive ingefæren fint, og så skal begge dele ned i suppen. Så mangler det kun 2 vigtige ting. Salt og peber. Og så husk at smage til. Det er sjovt, jeg underviser jo amerikanske udvekslingsstuderende i madlavning. Og det er virkelig mange gange, hvor de sådan, så følger de opskriften, jeg har lavet til dem, og så kommer de hen og siger de sådan, færdigt, vi har lavet mad, nu er vi færdige. Hvor det sådan, og hvad synes I? Det ved vi ikke, vi har ikke smagt på det nu. I bliver simpelthen nødt til at smage i processen. I kan jo ikke bare sådan sætte det på bordet, og så ikke engang har smagt, om vi har salt nok i maden. Men det gør de. Så det er sådan en proces i starten af semesteret, så det var sådan, lækkert, har I overvejet salt i den her ret? Og i slutningen af semesteret er det sådan, fedt, I har fanget den. De er søde. Det var dagens opskrift. Rimelig nemt, hvis jeg må sige det selv. Og det må jeg jo, fordi det er min YouTube-kanal. Opskriften ligger nede i beskrivelsen. Og husk, at du kan abonnere på kanalen, om du vil blive opdateret, hver gang det kommer en ny opskrift. Vi ses næste uge. Hej derovre!